fortæl mig, hvad der er vigtigt for dig på et hotel. Hvad er det første, du tjekker? Altså, for det første, så vil jeg gerne lov til at understrege, at jeg bor aldrig alene på et hotel. Det er ikke for at antyde noget sådan privat, men det er fordi, at jeg bor jo altid, især når jeg arbejder sammen med en fotograf. Ikke? Jamen, bor du ikke på samme værelse? Nej, men derfor skal de jo også have et ord med om, hvor vi skal bo. Det er desværre ikke kun mig, der skal bestemme. Det forstår jeg slet ikke. Det er fordi, at hvis vi skulle bo, hvor kun jeg skulle bestemme, så skulle det være et sådan atmosfærisk sted, gerne med lidt historie. Yeah. Sådan for eksempel, hvis vi boede i Wien, så skulle det ligne et sted, hvor den tredje mand var blevet optaget. Ikke? Ja, ja, ja. Men nu er der desværre kommet et nyt krav, og det er, at der skal være en god internetforbindelse, fordi vi arbejder på hotelværelset. Vi redigerer vores historie, og vi er meget afhængige af vores computer og vores forbindelse til TV2. Og så når vi sender live, altså når jeg står og taler, så står jeg tit ude på en altan på et hotelværelse. Og det går også via nettet, ikke? Og som et eller andet i baggrunden, der indikerer, hvor vi er, ikke? Altså Eiffeltårnet i Paris og Big Ben i London, eller hvor vi nu er, ikke? Og det vil sige, at man kan ikke kun gå efter, om det er et hyggeligt atmosfærisk hotel. Man skal også gå efter, om internettet er maksimalt velfungerende. Og det vil sige, at det er nogle meget, meget kedelige hoteller, man bor på nu om dagen. Og det har ligesom min levestandard er gået lidt ned på den måde. Når jeg sidder i lufthavnen, og når jeg sidder i flyvemaskinen, så skynder mig at læse så meget smule, så jeg er på litterært niveau. Men selvom det med, at jeg bliver hævet ned af disse internethensyn, så bevarer jeg min kvalitet. Men ringer du aldrig efter udenfor? Nej, meget lidt. Fordi det kommer an på, om... Altså hvis nogle gange, hvis man kommer hjem, og man skal klippe i en fart og sådan noget, så har man lyst til te, ikke? Sidst på eftermiddagen skal man jo have te, ikke? Og hvis der så ikke er sådan en te-maskine på vand, så ringer jeg efter te, så ringer vi efter te, så altså fotografen og jeg, så har vi te, når vi sidder og laver færdigt. Altså det er tea time hver eftermiddag kl. 17? Ja, det er klart, så skal man have te, så bliver man træt. Jeg synes jo ikke klokken... Ja, men nu siger du det, som om det er sådan en selvfølge. Det altså, vi er jo ikke. Ja, det er det jo. Klokken 5, der skal have en kop te. I Italien, der skal de fx have en is. Det er meget sjovt. Der er sådan nogle, når jeg arbejder i Italien med de mennesker, jeg arbejder med der, de skal have en is. Klokken 5 skal de have en is. Ja. Nå. Og det har jeg slet ikke. Men jeg vil gerne have en kop te. Den har jeg aldrig hørt før. Men hvor meget er du egentlig hjemme i Paris? I Paris? Det ved jeg ikke. Det. Jeg har skåret det sådan op. Jeg har ikke talt det. Hvad tror du? Er du hjemme halvdelen af måneden? Altså er du hjemme? Ja, det er, det er du. Ja, ja. Hvad laver du? Når jeg er hjemme efter sådan nogle lidt dramatiske, så tuller jeg egentlig sådan bare rundt. Ja. Så går jeg forret med negle og fødder og går til frisør og sådan. Jeg går sådan, og så gør jeg sådan skønhedsting og betaler mine venner, så læser jeg meget med musik. Men du går ikke til badminton eller sådan noget? Nej, det gør altså ikke badminton. Nej, nej, men så et eller andet. Hvorfor? Nej, nej, nej. Hvad dyrker man ellers ved at spille? Nej, nej, det gør jeg ikke. Nej, jeg går ikke til badminton. Jeg spiller heller ikke golf. Nej, nej, det gør jeg ikke. Det kunne du også godt begynde på. Tænk på alle de steder, du... Jamen, jeg vil hellere gå til operaen. Jeg vil hellere gå i operaen.